Ja, der er mange. Ja, ja der er mange. Og det synes jeg er to gode linjer, og de kunne godt sådan stå over korsherrens dør her. Det er faktisk alle arbejdere i Kildes Korshær, de står på så det er et flotte ord i vores sammenhæng. Men du skal klippe snoren, og vi har faktisk forsynet med saks i dag. Ja. Ja. Jeg vil først sige tak, fordi jeg må være med her i dag til denne begivenhed. For jeg har lavet en lille tale, og det begynder med: kære venner af Kirkens Korshærs genbrugsbutik i Hammel. I skal hjælpe mig. Jeg fortæller lidt om det senere, fordi vi skal gøre dagen lidt mere festlig, end den er allerede. Min kone og jeg kommer tit i butikken herovre. Faktisk så tit, vi kan overkomme, fordi det er meget inspirerende at komme ind i butikken. Vi kommer selvfølgelig også for at gøre et fund, men det er også et erindringsværksted, for pludselig, når vi står i butikken, så får vi øje på noget, som minder os om en sommeraften for mange år siden. For der står jo lige netop den glaskande, som der var mælk i, da vi sad og spiste rød grød sammen med familien for mange år siden. Så den butikken vækker minder. Når vi så gør et fund, og vi køber noget, så er det så dejligt at have med i tanken, at de penge, vi afleverer her, de går til et rigtig godt formål, som er at støtte svage og socialt udsatte mennesker, medmennesker. Og vi giver Kirkens Korshærs medarbejdere mulighed for at hjælpe med et måltid mad, et bad, at få vasket noget tøj og en seng at hvile i. Det er med til at understøtte disse medmenneskers håb om et bedre liv. Tak for det, at der er den mulighed, at vi kan komme og støtte. Nu vil jeg bede jer være med til at ønske Kirkens Korshærs lokale frivillige tillykke med butikkens nye møbellokale. Det står godt nok, at det er renoveret, men jeg synes, det er helt nyt, og det er så smukt. Og I kan gøre det ved, at I, når nu jeg har klippet her, så kan I komme ind. Se på et festtelegram i gamle dage, det bruger man jo ikke mere, nu sætter man en sms. Men i gamle dage, der skrev man på et festtelegram til lykke, og så stod der navn undernede. I skal bare skrive jeres navn, og I kan jo skrive det ved et af de der møbler, som I synes, I godt kunne tænke jer, en gang skal kunne købes herinde bag ved mig. Og med disse ord, så vil jeg ønske jer alle lykke med et fantastisk nyt rum og en ny gård her. Det er så smukt. Det er jo fantastisk. Er nogen, der skal have billede, så? Og så skal I endelig, og det er sådan set en pligt,
vi skal gå ned og se, hvor fin vores kælder er blevet. Den er nemlig nymalet, og så skal I lige huske, hvor stort et arbejde det var at få alle tingene ud og få alle tingene ind. Og så kommer formiddagen til vores husorkester fra Aarhus Hangover, som står der. Og I vil spille og give nogle numre til kaffedrikningen herovre. Det glæder vi os til. Og så er der lige plantemarked. Ja, vi har et kæmpe plantemarked, der overgår alle tidligere år, det er om i smøgne. Så hvis jeres haver og altan kan så ikke se ordentligt ud i næste forår, så er det jeres egen skyld. Ja, så værsgo. Tak. Jeg har nogle pølser ind til dem der. Jeg har pølser. Jo, Christian, kom nu. Kom nu, Christian. Nej, det er...